Det her, det er Lars, og han er Danmarks bedste tilbudsjæger. Jamen, jeg hedder Lars, professionel tilbudsjæger og talsperson for organisationen Prisbevidste Ivrige Købere, også kaldt PIK. Black Week er den vigtigste uge for en tilbudsjæger som mig. Det, der afgør, om det bliver en succes eller ej, afhænger af, hvilken kurv du smider dine produkter i. Og i år, der ligger jeg alle mine æg i den kurv, der hedder Coolshop. Og hvorfor gør jeg det? Det er fordi, ifølge min vurdering, så har Coolshop den bedste BOB, bredest og billigst udvalg. Og jeg kan jo se, at jeg er den første tilbudsjæger i køen. Det tegner allerede godt. Og tilbudene, de kommer altså ikke af sig selv. Du skal have en 100% gennemtænkt og systematisk forberedelse. Men lige meget, hvor godt man er forberedt, så vil der altid være ting, som man ikke er forberedt på. Lives, godmorgen. På savannen er det altid rovdyret, der ligger øverst i fødekæden. Og i den her branche, der bliver du simpelthen nødt til at være et rovdyr. Og et rovdyr slår til, når muligheden byder sig, for den ved, at chancen måske ikke kommer igen. Improviser, tilpas, overlev. Så er det i morgen, det går løs. Og her er det altså bare alfa og omega at få en god nat søvn. Få samlet tankerne og lige få ro i sindet. Ja, så er det jo dag, det sker, og ja, hej! Jeg er den første i køen igen i år, man! Spring over køen og find alle tilbudene på coolshop.dk.